Det amerikanske samfund er på mange områder meget mere socialt orienteret end det danske. Og det er fordi, at der er en masse mennesker herovre, som har en stor social forståelse og ansvarsfuldhed. Når du mister dit arbejde i USA, så er der ikke noget sikkerhedsnet, som vi er vant til fra Danmark. Så lysten til at vil give og lysten til at vise, at du har evnen og viljen til at gøre en forskel, den er faktisk endnu større nu, end den var før i tiden. Along the way, someone makes money, but I mean, you give back. That's the first thing I enjoy is helping anyone out. Når det er gået dig godt, så vil du gerne betale tilbage på en eller anden måde. Og det er meget mere indbygget i det amerikanske system. Ja, altså det bedste eksempel er jo de 2 rigeste mænd i verden, som er henholdsvis Bill Gates og Warren Buffett, har begge to skænket hele deres formue til Melinda og Bill Gates Foundation. Og det betyder nu, at du har en foundation, som har givet langt flere penge, end Rockefeller nogensinde gjorde, eller Getty Fund nogensinde gjorde. Ikke? Og det rykker altså noget. Ikke? Corporations should take responsibility for their own actions, not just in a small area, but globally. They make a lot of money, and they need to give back to our community, and they don't. We have a situation where greedy people running investment banks, for instance, Goldman Sachs and so on, being subsidized by taxpayers for running a scam, selling us all sorts of products that they knew in advance were poor, but in their greed, they kept all the profits and have stuck the rest of us with tax bill and a burden for the rest of our lives. For første gang i mange år, så er folk faktisk blevet utrolig vrede på rige mennesker i USA, for den måde, de bliver rige på, er ikke ved hårdt arbejde og ærlighed og sådan nogle ting, som man lægger meget vægt på i USA. Corporate America har stor lyst til at vise, at de ikke er en del af det der scam, der er sket, og den der grådighed, som har kan man sige, tegnet hele den finansielle verden herovre. Read the newspaper and I want to open up the paper and say one day, wow, that's good. No, I'm not reading that. Vi lever i en tid, hvor folk er træt af, at tingene med vilje bliver gjort uoverskueligt. Fordi at det var meget den måde, som finansverdenen jo skabte deres rigdom på, hvad man troede, man kunne købe noget, som viste sig at være fis og humbug. Ikke? Så mange af de der store corporations, som har brug for at vise, at vi er ærlige folk, og vi producerer en vare, som folk kan forstå, de er jo også nødt til at give deres penge, eller donere deres penge til noget, som folk kan forstå.